Så i dag skal vi spise pebernødder. Ryst dine pebernødder. Alle sammen. Vi skal se, hvor mange vi kan have inde i munden. Jeg kan lige ved at dø, altså. Ja. Alle sammen. I dag skal I bare kigge på mig der. Ja. Pebernuts. Hvad giver alle sammen? Ja. De er rigtig gode. Guys, i morgen er det min fødselsdag. Gå væk. Jeg er rigtig... Hvor... Ja. Hi, brother, on really good. Altså, vi skal lige tillykke med fødselsdagen ned i kommentaren her. Jeg er højere end lille dig med. Og så skal vi lige have lidt... vi skal lige snakke om noget. I går alle sammen. Ellers så skal vi lave lidt boksetræning. Okay, alle sammen? Ja, kom, slå mig. Jeg stod om bag. Slå skab. Skal du have en lille skab? Hvor skal du? Men skal du din lille dog? Sidste pebernødder, så tager vi væk. Nej. Hej alle sammen. I love you guys.